Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag, der skal vi kigge på SEO-optimering af YouTube-videoer. Det, som vi selvfølgelig vil kigge ind i her, det er optimering på produktydelsesvideoer, men du kan i princippet bruge de her håndgreb, som vi kommer igennem i dagens udsendelse, til alle YouTube-videoer i alle kategorier. Det, som vi kommer til at kigge ind i her, det er, hvordan at vi kan få SEO-optimeret videoerne, både så de kommer frem på YouTube, men også bliver fundet på Google. Lad os straks komme i gang! Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Hej, rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Jakob Blæsbjerg. Er du ny her på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få det business og marketing hacks til, hvordan du får vækstet din webshop og får skabt den med omsætning, så tryk meget gerne på abonner hernede under. Så det, som vi skal kigge på i dag, det er jo SEO-optimering af YouTube-videoer. Nu sagde jeg, at kanalen her, den handler mestendels om, hvordan man kan skabe noget omsætning i sin webshop. Den her video, den kan du selvfølgelig godt bruge, hvis det er, at du sidder og kun arbejder med YouTube. Men hvis det er, at du har en webshop, og du gerne vil have nogle videoer til at blive fundet på YouTube, så er den her udsendelse bestemt også noget for dig. Så det, som vi kommer til at kigge på her i videoen, vi hopper lige ned til computer lige om lidt, det er de grundlæggende håndtag, man kan dreje på, når man gerne vil SEO-optimere sine YouTube-videoer. SEO-optimeringen har ikke noget at gøre med, hvordan du optager videoen og udstyrer en hel masse ting. Det har noget at gøre med de titler, de beskrivelser og de tags, som du lægger på din video, og hvordan du får dem arrangeret rigtigt, sådan at YouTube rent faktisk forstår, hvad det er, du gerne vil vise med de her videoer her. Jeg tænker bare, at vi hopper ned til computeren med det samme, og kommer i gang. Så skal vi kigge lidt på, hvordan man så SEO-optimerer en video. Det, der ligger i YouTube SEO-motoren, er ikke så komplekst, som det er på Google. Sådan som jeg i hvert fald ser det. Selvfølgelig bliver der catch-up. De to selskaber er jo ligesom i samme båd, kan man sige. Google ejer det hele. Men det, der er interessant ved at sidde og lave SEO-optimering på YouTube, synes jeg, er, at det er relativt simple ting, der skal til for, at du ligesom begynder at ranke i search, altså blive fundet, når der bliver søgt på dig på YouTube. Hvis du gør det rigtigt, så vil du rent faktisk også blive fundet på Google på dine videoer. Jeg tænker da bare, at vi skal tage et eksempel og komme godt i gang. Lad os prøve at kigge lidt ind i, hvordan vi så kan optimere en video. Lad os starte lidt her med at kigge på titler, så stille og roligt vil jeg ned igennem de forskellige elementer i sådan en video her. Videoen her, den handler om, hvordan du kan bygge et godt e-mail velkomstflow. Og hvis vi kigger lidt på teksten her, så hedder den jo selvfølgelig keywordet til at starte med. Altså velkomstflow. Det er ret vigtigt, at dit første, kan man sige, det du gerne vil fundet på, det ligger så tidligt i sætningen som muligt. Man kunne godt have skrevet et godt velkomstflow eller et velkomstflow. Alt afhængig af, hvordan det nu hænger ud. Sådan som jeg har gjort det her, så har jeg skrevet velkomstflow. Grunden til, at jeg her har brugt store bogstaver, er, at jeg indimellem leger lidt med små og store bogstaver for at øge min klikrate. Der skal man selvfølgelig passe på i sin title, så man ikke laver clickbait. Altså folk klikker på noget, kommer ind og ser lidt af videoen og finder ud af, det var slet ikke det, videoen handlede om, som jeg troede, den handlede om, og lukker den ned. Hvis du gør det, at du for eksempel skriver her gratis et eller andet, eller 1000 tip, eller hvad man, hvordan man nu kan overdrive det. Jo, hvis du overdriver og får skabt noget trafik, altså får folk til at klikke på noget, som de så i sidste ende vælger ikke at se færdigt, jamen så falder din ranking i YouTube. YouTube er der kun en eneste årsag, at få set så mange minutter som overhovedet muligt, for i sidste ende at kunne bringe nogle reklamer til folk. Så det, der altså handler om, det er at lave nogle titler, som både er, kan man sige, clickable, altså man får lyst til at klikke på dem, og selvfølgelig også, at de rent faktisk afspejler det, som videoen her den indeholder. Kigger vi på det, så har vi her velkomstflow, byg et godt flow. Og så her, der har vi lige et ekstra keyword sat ind, nemlig email marketing. I det her tilfælde her, der er det så omkring, hvordan man bygger et velkomstflow i HeyLoyalty. Det, der er det interessante, og det, der er noget, du skal lægge mærke til over, det er, forsøg at ramme under 60 tegn, eller lige præcis 60 tegn. Det, der er i det, det er, at når du laver 60 tegn, så vil hele din titel blive vist på YouTube, når man sidder og bladrer rundt på YouTube. Det betyder faktisk, at det er nemmere for brugeren at læse hele sætningen færdig. Når de så har læst hele sætningen, så kan de bedre tage stilling til det, at der ligesom bliver de her tre prikker, man måske ikke kan se. Hvad er det egentlig, det handler om i sidste ende her? Kigger vi ned over det, så har vi herinde en beskrivelse.
Og der er der mange her, der dumper en lille smule, fordi man laver en meget kort beskrivelse, hvis man overhovedet får den lavet. Grunden til, at det her opstår i Welcome Flow i et ord, og hernede står i to ord, det er, at folk har tendens til både at skrive det i et og to ord. Så det er simpelthen derfor, det er lavet på den her måde. Det jeg også gerne vil blive fundet på i den her situation, det er, at Welcome Flow selvfølgelig har noget at gøre med en webshop. Så webshop er også et keyword, så det er noget, der ligger tidligt ind i sætningen her. Så kigger vi på det endelig afgørende parameter i email marketing. Igen, vi får brugt ordet email marketing, som vi egentlig også har skrevet op i toppen. Altså, der er en sammenhæng imellem min første paragraf. Det, der ligger i det her, det er jo, at hvis man kigger på den her på YouTube, vi kan jo lige prøve at se, hvordan den ser ud på YouTube. Stopper lige videoen, der er ingen grund til, at den står der og spiller. Så kan man jo lige bladre lidt ned her, og så kan man rent faktisk se her, at den første sætning, den også står hernede. Og det vil egentlig sige, at det brugeren ser, er jo egentlig både noget med byg et velkomstflow, og hernede under også noget med teksten, der ligesom hænger sammen. Så det underbygger, hvis folk begynder at læse det her, det er nok noget, de skal have fat i. Velkommen til. Og stoppet, den starter den alligevel. Sådan der. Kigger vi ned over det videre, jamen så er det igen lidt, kan man sige, loaded med keywords. Det er noget med digital marketing, og det er noget med at bygge et godt velkomstflow en gang, optimere, så det er muligt at lægge lige til højre ben og så videre. Og det, der så er humlen her et stykke nede, det er, at der er lavet de her, kan man sige, afsnit eller kapitler i min video. Den måde, man laver det på, er meget, meget simpelt. Man starter ganske enkelt med at skrive 0:00 intro. Jamen, så er man faktisk rigtig fint i gang med tingene. Og så kan man ligesom derfra bare skrive de andre ting op. Det, der også giver, det er, at når man ser sin video, når der er en, der ser videoen, så er det noget nemmere for folk at kigge ind i det og ligesom klikke rundt på tingene ind i videoen. Og så er der simpelthen gjort det, at der er blevet linket til andre videoer, som har et relevant emne i forhold til den her video. For det handler om her, det er jo, at hvis det er, at vi skal gøre YouTube glade, så skal vi sørge for, at vi holder brugeren så lang tid som overhovedet muligt i miljøet på YouTube. Så det, der er gjort her, det er sådan set, at der her ligger en video 1, og en video 2, og en video 3. Den her serie her er simpelthen en serie af videoer, der giver mening i forhold til, at brugeren ligesom kan se alle de her tre fire videoer, der ligger i den her serie. Når man gør det, at man linker internt til andre videoer på YouTube, så gør man YouTube en kæmpe tjeneste, fordi YouTube er kun interesseret i at holde trafikken på sin egen side. Lidt ligesom når du laver intern linking på din egen webshop. Holder du folk længere tid på din side, jamen så er du selvfølgelig som webshop-indehaver glad. Har du her et eller andet, en konsulentydelse eller nogle produkter, du sidder og arbejder med, hvad det nu kan være, så sørg for at få linket internt rundt imellem de forskellige videoer. Det giver rigtig god mening i forhold til at få YouTube til at elske det, du går og laver. Hvis du kan undgå at lave et udgående link for dine videoer, så er det helt klart en fordel. Hvis du gerne vil have et udgående link, fair at være med det. Det er også fair nok, fordi man vil gerne have folk over at kigge på sine produkter på sit website. Men der plejer jeg faktisk at bruge det trick, at jeg simpelthen nævner video, altså i videoen, der nævner jeg til sidst den her URL, hvor man kan besøge produktet, eller man kan tilmelde sig en e-mailtjeneste, eller hvad det nu kan være, man gerne vil have folk til at gøre. Hvis man vil undgå at få sit link ned i beskrivelsen ned. Kigger vi længere ned igennem det, så har jeg en tekst, som jeg altid har med, faktisk. Og det er den tekst hernede. Husk at abonnere på kanalen. Jeg takker mange gange for din støtte. Jeg vil gerne have flere tips til at øge din omsætning på din webshop. Det er gratis, klik her. Det, der er pointen i den her tekst, det er, at jeg får nævnt ordet webshop, noget med omsætning, og det kan måske også det her med tips. Jamen, det er alle sammen ting, hvor de altid ligger alle mine videoer. Det giver et signal til YouTube om, hvad det er, jeg gerne vil, hvad det er for nogle mennesker, jeg gerne vil fange, når jeg har med min video at gøre. Så generelt så handler det egentlig om at lave en generel beskrivelse, hvor den banket ind i bunden af sin beskrivelse hver eneste gang, når man har sine videoer på sin beskrivelse at gøre. Det giver hele kanalen en fordel. Kigger vi længere ned, så er der en disclaimer, at det kan man så vælge at have med eller ej. Det er sådan set ikke noget lovkrav, det er bare noget, jeg har valgt at gøre. Og hernede, der er der så en række af tags. Og der er det sådan, at jeg altid bruger hashtag morningshow, fordi det er jo mit tag. Det, der ligger i det, det er, at tre af de tags, som man skriver ned, de tre første tags, er faktisk de tags, som der bliver vist i søgeresultatet, eller bliver vist ude på filmen. Vi kan lige prøve at kigge på filmen en gang, og der kan man se her, der står Hey Loyalty, der står Email Marketing, og der står Morning Show. Så det er rent faktisk de tre tags, der kommer frem. Grunden til, at jeg så laver mit fjerde tag hernede, hvor der så står Blæsbjerg, det er simpelthen en gammel vane. Og hvis de skulle engang skulle ændre, og pludselig få fire tags, så er det ikke forfra, så kører den stadigvæk. Og jeg kopierer faktisk de her tekster og bruger på sociale medier, når jeg deler mine videoer. Så det kan godt give god mening at have den liggende dernede.
Så er der lidt omkring de her thumbnails. Det tror jeg lige, vi går op og tager om lidt op i stolen. Lige kan forklare lidt om, hvordan man får lavet en god thumbnail, så den giver mening. Men sådan umiddelbart, uden at afsløre for meget, så kan man sige, at det handler om, det er så lidt tekst som muligt, og så klar en tekst som muligt. Så det handler om her, det er, at der står e-mail, velkomstflow. Det kan folk godt finde ud af. Det er det handler om. Det er e-mail, og det er velkomstflow. Længere nede i din mulighed for at optimere her, der har vi jo liggende vores tags. Og der er rigtig mange, der begynder at sidde og skrive alle mulige forkerte tags og bare fylder en masse ind. Og det skal man ikke gøre, fordi det handler om her, det er at sige, hvad er det så, den her video her, den går på? Hvad er det specifikt, den video her, den henvender sig til? Og der kan man måske endda være så grov her til at sige, jamen e-commerce skal i virkeligheden måske slettes. Og det samme, det skal online marketing i virkeligheden også. Fordi det handler om her, det er jo velkomstflow. Så alle de andre steder, der står noget med velkomstflow, digital marketing, den holder måske lige, fordi det er generelt noget med kanalen. Og så er der lidt forskellige ting hernede, og hele øjeblikket er selvfølgelig nævnt, fordi det er det, der er softwaren i det her system, hvis nogen sidder og roder med de ting. Og så er det ellers opbygge og velkomstflow til webshop, opbygge velkomstflow, opbygning af et velkomstflow, sådan laver du et velkomstflow, nyhedsbrev, velkomstflow, e-mail, optimal velkomstflow, og så videre. Det handler om, det er for det nævnt, i så mange sammenhæng, som man overhovedet kan komme i tanke om hernede, dog har man et maks på 500 anslag, og det er også relativt mange. Hellere for lidt, men præcist on target, end for mange, og du sidder lidt og måske og svømmer udenom det i virkeligheden handler om. Så det er faktisk de, kan man sige, tre elementer, der ligger herinde umiddelbart, som du simpelthen skal have fat på. Lad os lige tage dem kort fra toppen af. Du skal have din title, den skal helst indeholde keywordet to gange. Jeg har så valgt her og sige, jamen jeg vil egentlig godt satse på det her med et godt flow, frem for at sige et godt velkomstflow, hvor man siger velkomstflow to gange, det kunne man gøre, og så eventuelt strege, kan man sige, producentens navn her, det vil jeg så bare gøre i det her tilfælde her, fordi det refererer direkte til dem, som sidder og har med det her stykke software at gøre. Kigger vi ellers ned over tingene, jamen teksten har vi været igennem, intern linking imellem forskellige videoer, super fed, hvis du er i stand til at gøre det, og så selvfølgelig din tags nede i bunden. Normalt, når man lægger sin film op, så skal man jo også lige gøre opmærksom på, at man skal putte dem på en playliste. Playlister og SEO er ret afgørende. Der er rigtig mange, der laver en playlist, og så glemmer de at lave en beskrivelse på playlisten. Jeg vil lige komme tilbage til playlisten om et sekund, de her beskrivelser her. Det skal jeg nok lige huske på der. Det er ret vigtigt faktisk. Playlister kan også blive fundet i search. Og hvis folk finder en playliste, så er der ret stor tendens til, at de sidder og ser mere end én video fra den pågældende playliste. Kigger vi på de afsluttende skærme herinde, jamen det er faktisk også noget at gøre med, hvordan kan vi gøre YouTube rigtig glade for vores video? Det kan vi gøre ved at holde brugeren længere på kanalen. Og herinde, der er simpelthen lagt en, der hedder bedst til seeren, og en playlisten hop ligger heroppe i toppen. Og så har vi jo så et ikon, og klikker folk på ikonet her, jamen så bliver de jo så abonnenter på kanalen. Så det er vigtigt med de her afsluttende skærme, for dem nu sat ind, det er super vigtigt. Når man kigger på det, og man lægger sin video op, så er det også ret vigtigt, at man får gjort noget ved de her kort. Altså den mulighed her for lige at svinge folk rundt til en anden video. Og der er en enkelt en herinde i videoen her, også som giver mening i forhold til, som brugeren sidder og kigger på, altså når brugeren er nået, din bruger, der sidder og kigger på videoen, måske lige kan få et tip, måske en reference til en tidligere video, du har lavet. Jeg får ikke synderligt mange kliks på de her henvisninger. Men det, der er i det, det er, at du giver brugeren, og ikke mindst YouTube, en mulighed for ligesom at kunne finde de her ting, og YouTube kan godt lide det. Så det er afgørende. Lad os lige prøve at kigge kort på en playliste, for lige hurtigt at sige, jamen okay, hvad skal der så til af beskrivelse på en playliste her? Gemmer vi lige vores ændringer. Og inde under playlister her, vi tager bare lad os bare tage den samme en gang til, så vi kan finde den. Den ligger her. Her har vi playlisten. Vi har igen en thumbnail, dansk e-mail marketing system, passer meget godt overens, dansk e-mail marketing system, hey loyalty, fint. Vi har her en title, der hænger sammen med det, vi gerne vil vise. Og så hernede, der har vi faktisk en tekst, som også lige kort forklarer, hvad det er, det går ud på. Teksten her kan selvfølgelig gøres mere eller mindre lang, og den er faktisk kun i det her tilfælde her på 269 tegn. Der kunne det godt være, at jeg lige skulle op mig lidt, og lige få den her gjort væsentligt større, så det vil jeg lige arbejde lidt med bagefter. Det er altid godt, når man sidder og går sine ting igennem, så finder man lige en fejl her der. Men det handler om her, det er altså at få skrevet en god tekst, helst 500 ord, for så har YouTube, kan selvfølgelig ikke dansk, på samme måde som den kan engelsk, så den kan ikke afkode videoerne så præcist endnu. Så de her beskrivelser er altså super vigtige. Nå, lad os prøve at se, om vi kan finde det her på Google engang. Hvis jeg googler velkomstflow heroppe, jamen så får jeg sådan set hele to videoer lagt ind her, hvor man sådan set kan sige, hvor meget trafik
giver de her så? Jamen, de giver ekstremt meget. Folk vil gerne se video. Det er væsentligt nemmere for folk at sidde og kigge på en video, end det er at sidde og skal læse en artikel. Så når du begynder at lave dine videoer på dit website, på din webshop, og du begynder at sidde og arbejde med de her keywords, du begynder at få lavet nogle fine titler, du begynder at få lavet de her beskrivelser, og du laver de her kapitelinddelinger, hvor du starter med det her 0:00 intro for eksempel, eller start, eller hvad du kalder det, og så næste tidsangivelse, det er så 0:45 som 45 sekunder, og så 1:50, så er det 1:50 inden, og nyt underafsnit. Så vil du opleve, at du også kan komme til at blive fundet på Google. På Google, ikke kun på YouTube, men også på Google. Den her gang er det faktisk rigtigt. I ret stort omfang. Jeg tænker lidt, at vi lige hopper op i sofaen en gang, op i stolen en gang, og så lige finde ud af, hvad det er med de her thumbnails, og hvordan man laver en god thumbnail, så du får rigtig mange kliks igennem på lige præcis dine videoer til dine produkter, og dermed få skabt en masse mere salg og mere henvendelser på din konsulentydelse eller på din webshop fra YouTube. Ah ja, så fik vi kigget lidt på, hvordan man rent faktisk får optimeret sin YouTube-videoer. Nu tænker jeg så, at vi lige skal kigge på det sidste element, når man snakker om SEO-optimering på YouTube. Fordi YouTube lever af, et, de finder den rigtige video til brugerne, og de holder dem lang tid til, kan man sige, til videoen, og de ser den færdig, og de får lov til at se flere, eller får lyst til at se flere videoer af den samme, som har lavet den samme webshop, eller samme YouTuber, eller hvad man nu kan sige. Og det er jo lidt det, man lever af. Men inden man når så langt, så skal vi have folk til at klikke på vores video. Og jeg snakkede jo lidt om det her, da vi var nede ved computeren, det her med titles, altså dine titler, at de skal være nogen folk får lyst til at klikke på, de skal være søgeoptimeret, og folk skal have lyst til at klikke på dem. Så det er den ene halvdel af det her med at skabe nogle kliks. Den anden halvdel med at skabe nogle kliks, det gør man jo rent faktisk ved at lave de rigtige thumbnails, altså de her små billeder, der præsenterer, hvad den her video den går ud på. Jeg tænker lige kort, at jeg vil tegne op sådan basis i, hvordan man kan lave de her thumbnails. Jeg skal nok simpelthen ikke lige få lagt det link hernede til et værktøj eller til en anden video, der lige viser, hvordan man laver de her thumbnails i et stykke software, der hedder blasteronline.com, som er et stykke værktøj, du kan bruge, hvis du ikke rigtig har styr på at lave de her thumbnails. Men principperne er de samme. Om du bruger det ene eller det andet tegneprogram, om du bruger blasteronline, eller om du bruger noget andet, så handler det om, at vi skal have folk til at forstå og kunne klikke på de her thumbnails. Lad os lige prøve at ryge på iPad'en en gang og se, hvordan sådan en thumbnail, den principielt skal se ud. Ja, når vi kigger på, hvordan sådan en thumbnail skal se ud, så skal du forestille dig lidt, at du har din thumbnail her. Den er sådan kvadratisk formet her. Det er ikke en firkant, det er et kvadrat, så et rektangel faktisk. Så det, som vi skal gøre her, det er, at når vi sætter vores thumbnail op, at vi har noget logo op i venstre øren. Grunden til, at det er placeret op i venstre øren, det er jo, at det der øje ikke nødvendigvis kigger først. Læseretningen er jo i hvert fald i den vestlige del af verden fra venstre mod højre og typisk diagonalt ned over et billede. Så det, der altså her handler om, det er, at vi skal have bragt noget op, der gør, at folk de får klikket på det her. Et tip, og et rigtig godt tip, det er at lave dine tekster, så de ligger i det område her, og eventuelt også en tekst hernede. Sørg for, at du aldrig har ret meget tekst på de her billeder. Det skal være stor tekst. Det skal være store bogstaver, det skal være synligt at kunne se det her, og det skal være nemt at kunne afkode for øjet. Så hvis nu du begynder at bygge det her op, og du bygger det rigtigt op, så sørg for, at du har nogle farver, som du bruger hver gang. Det er også en måde at få dem, der ser dine videoer, til let at kunne genkende dem. Udover logoet, så har de også dine farver, og måske endda din skrifttype, så de nemt kan genkende de her ting. Fordi det, der ligger i det, det er, at selvom du sidder her omme bagved og smiler, nu bliver det jo nok lidt klemt, men sådan er det jo tit og ofte. Når du sidder heromme bagved og smiler lige så fint, nu får han også lige lidt hår på der, sådan der, så sidder han heromme bagved, eller det er dig, der sidder her på billedet, som du måske bruger til din thumbnail, så er du ikke den afgørende i første omgang. Der går lang tid før folk lærer dig at kende på dit ansigt og på den måde, du ser ud på. Det, de går efter, når de skal finde de her videoer de første mange gange, det er, hvordan dine tekster de er sat op, og hvad det er, der står her i, for de har en opgave, de skal have løst. Specielt, hvis du sidder med et produktydelse, jamen, hvis det er et eller andet med do-it-yourself-produkt, strikketøj, konsulentydelse, hvad ved jeg, et eller andet, så er det ret vigtigt, at de her tekster her, de både appellerer til, at der er en løsning her til problemet, og det er noget, du får lyst til at klikke på. Omvendt, så må det heller ikke være clickbait. Det kan ikke nytte noget, at folk klikker på dine thumbnails,
Og så ser de første 5, 10, 15, 25 sekunder, videoen og lukker den ned. Fordi så bliver det ikke præsenteret, for så opnår YouTube jo ikke det, de gerne vil, nemlig at holde brugerne lang tid på skærmen, så de kan vise dem reklamer, så de på sigt kan begynde at tjene penge. Lad os lige prøve hurtigt at kigge ind i YouTube, bare sådan lige for at få en idé om, hvordan de her thumbnails de ser ud herinde. Når vi kigger ned over dem her, så er der nogle kanaler her, som ikke rigtig viser de her ting. Der er lidt her i midten her, this is how I made 4.2 billions. Og så er der her et billede af en mand, der peger sig i hovedet. Ret interessant. Kigger vi over den anden side her, what you don't see, hvor man faktisk har en kanal, der laver YouTube-film faktisk. Hvordan man laver YouTube-film og sådan nogle ting. Kigger vi ned i hjørnet, så kan man se, at det er noget med Google Ads, så vi har den i Hollywood versus Reality, og det er jo ret tydeligt at se, at det er noget med en flyvemaskine. Det får jeg lyst til, og der er en lille rød pil ind, det kan man godt få lyst til at klikke på. Kigger man på donation, jamen der ligger også noget der og så videre. Kigger man på dem alle sammen, Danmarks Radio her, så den tjener banken penge på dig, pas på pengene, og det giver jo alt sammen lyst til at klikke på det her, og det forklarer også med statsgaranti, i hvert fald når det er Danmarks Radio, de laver helt fantastiske videoer i øvrigt, at det er lige præcis det her video, den handler om, og du har også en titel nedenunder, sådan tjener penge, sådan tjener banken penge på dig, pas på pengene, det vil man jo gerne. Slukker lige for optagelsen der. Sådan der. Jeg håber, at du har fået noget af dagens udsendelse her. Når du nu laver de her thumbnails her, så giv dig god tid at få lavet nogen, der virkelig er gode, fordi man bruger typisk lang tid på video, man bruger lang tid på SEO-optimering og tekster og sådan nogle ting, og så den her thumbnail, det kan godt blive sådan hurtigt quick and dirty løsninger, så er det egentlig overstået. Og det er lidt dumt, fordi det er her, du skal have folk til at reagere, det er her, du skal have folk til at klikke. Godt. Jeg håber, du kan bruge dagens tips til noget her. Hvis du synes, videoen her den var fed, så giv den gerne lige et like. Hvis du ikke allerede abonnerer, og du stadigvæk ser med, så kunne jeg blive super glad, hvis du lige gik ned og trykker på abonner hernede under, og så lige giver den et slag på klokken også. Gør du det, så får du en notifikation hver gang, der er en video her på kanalen, og det er der cirka 3-5 gange om ugen. Hvis du gerne vil have et større indsigt i SEO og SEO-optimering af en webshop, så kan du gå ind på themorningshow.dk/email og tilmeld dig et SEO-kursus derinde over 5 videoer. Tilbage er der bare at sige, at jeg glæder mig sindssygt meget til vi ses igen. Ha' det fantastisk. Vi snakkes ved. Hej.